Jeg er her sammen med Jonas for at demonstrere, hvordan neurologisk muskeltest det virker inden for PDTR. Jonas han har været så uheldig at få et klask ind over skinnebenet her, eller knæet, og jeg ville så forvente, at der var nogle muskler i området, som var sat lidt ud af spil, eller som er inhiberet, kalder vi det. En muskel kan være normal, den kan være inhiberet, det vil sige, at den er svag, eller også kan den være det, vi kalder hyperton, så overspændt. Så der er de tre muligheder. Hvis jeg starter med at prøve at teste Jonas' lårmuskel her, prøv at holde benet i den her position. Og så presser jeg den her vej. Så har han svært ved at holde igen. Forskellen på neurologisk muskeltest og almindelig styrketest, som mange fysioterapeuter benytter sig af, det er, at her der er det mig, der starter bevægelsen, og Jonas han skal så reagere på det stimulus, der kommer. Hvis jeg i stedet for gør, som nogle fysioterapeuter gør, nemlig at bede klienten om at presse imod først, så får vi et andet resultat. Så hvis i stedet for, at du mærker, at jeg skubber dig, så prøver du at presse imod min arm først. Værsgo, bare pres op. Se her, der kan jeg ikke vinde over ham. Og det er fordi, at på den her måde, så tester vi muskelstyrke, men jeg er interesseret i at teste rygmarvsrefleksen. Og det er en helt anden ting. Så hvis ligesom før, du holder benet her, og prøver at matche mit pres, så er det meget let for mig at vinde over ham. Men som sagt, Jonas han har fået et klask ind over knæet, eller skinnebenet, og det har tilsyneladende vist sig i form af en svaghed omkring lårmusklen. I PDTR så handler det så om at prøve at finde ud af, hvad er det, vi kan gøre for at normalisere den svaghed, der er her. Og når det nu er et klask, han har fået, så vil jeg forvente, at der var en type receptor omkring det område, hvor han har fået slaget, som ville reagere på det, jeg gør nu. Så jeg prøver at komprimere omkring det område, hvor han har fået slaget, og så prøver vi at teste igen. Og nu kan han holde imod. Hvad der sker her? Jamen det er lidt det samme som når man falder og slår sit knæ, så har man lyst til at enten stryge på knæet, eller man har lyst til at komprimere knæet. Og det er egentlig en måde at bedøve de signaler, der rører op til hjernen kortvarigt. Og på den måde så føles det som om, at det måske ikke gør så ondt, når man lige har slået sig, så gør man lige sådan der. Ikke? Og den viden bruger vi til at prøve at finde ud af, hvad er det for en type receptor, som er dysfunktionel eller oversensitiv. Så vi har fundet, at hvis jeg komprimerer et eller andet sted her, så bliver musklen stærk. Vi prøver lige at teste igen. Og nu er den svag. Jeg komprimerer heroppe. Stadigvæk svag. Lidt længere nede. Og nu kan han holde imod. Så det fortæller mig, at der er et eller andet her, som det ikke skal være. Så jeg prøver at give ham et klask. Og udløse en rygmarvsspinalrefleks. Godt. Nu prøver vi igen. Og nu kan han holde imod. Så i PDTR så handler det om at finde de dysfunktionelle receptorer, og så udløse en dyb senerefleks, som jeg gjorde lige her. Nu er det her ikke den fulde behandling. Det er lidt mere komplekst end det, men det var bare en måde at demonstrere, hvad det er, vi bruger muskeltest til i PDTR.